Jeg tænkte, at jeg ville vise jer nogle af de største beautybutikker her i Thailand, og vi starter altså i Watsons flagship store. Watsons har været den butik, hvor jeg har handlet flest af mine ting, fordi at man ofte kan få dem billigere end andre steder. De har ofte en masse gode tilbud, og så har de også den her køb en, få en. Deres udvalg er primært asiatiske mærker, og især når det kommer til makeup, så har de en masse thailandske mærker. Og det elskede jeg, fordi der findes så mange gode. Jeg har allerede postet et par videoer om det. Hvis man gerne vil prøve nogle af deres testers på makeup, så kan det nogle gange godt være lidt en udfordring. Jeg oplevede i hvert fald tit, at deres testers var tomme. Det var lidt det samme i mange butikkerne, men det var ret slemt i Watsons. Noget andet, man lige skal være ops på, det er, at hvis man gerne vil købe K-beauty, så sammenlign lige med de danske priser. Ofte kan man faktisk få det billigere herhjemme. Det samme gælder med ting som for eksempel L'Oreal-produkter. Her kan man se hårolierne, som koster 85 kroner her, hvilket er en del dyrere end i Danmark. Til gengæld så har de ofte et virkelig stort udvalg. For eksempel så har de en masse Subaki-produkter og Anhoney. Mit bedste råd det er at gå efter thailandske mærker og altid lige sammenligne prisen med de danske priser.